Det, der er udfordringen på SE-turen, synes jeg, det er jo, at man melder ud, at man kører med en gennemsnitshastighed på minimum 28 eller på 28. Og det lyder ikke meget, men i og med den gennemsnitshastighed, så er det jo noget indhent jo længere tid, man har været i depot. Så selve marchhastigheden er faktisk højere end de 28. Det synes jeg er en god udfordring. Ved siden af cyklen og det, vi får ud af som individer og cykle med at komme i form og fællesskabet, så skal jeg sige, det grundlæggende, det er jo, at vi samler penge ind til Red Barnets klubber i Sønderjylland, og det gør det jo, at det er lidt sjovere også, end at bare cykle alene, synes jeg.